Kære Daniel, i dit fagmiljø på klassisk arkeologi har du markeret dig som en hårdt arbejdende og talentfuld studerende. Din viden rækker langt ud over det normale pensum. Du har bidraget til feltarbejde i Grækenland, og din bacheloropgave om Aurelians bymur i Rom scorede et rent 12-tal. Dertil kommer, at du som tutor, som instruktor og som repræsentant for det lokale uddannelsesnævn har udvist et helt enormt engagement i dit studiemiljø. Du har planer om en rejse igennem Italien, hvor du kan fordybe dig i endnu mere i landets rige arkeologi. Og det er mig en stor glæde at kunne bidrage ved at overrække dig dronningens rejselegat. Kære Nikolaj, som PhD-studerende på den særlige 3+5-ordning har du allerede markeret dig som et stort forskningstalent ved Institut for Kemi. Under et ophold i USA var du sidste år med til at måle verdens største magnetiske 3D-PDF ved Oak Ridge National Laboratory. Og så på den måde er du helt fremme i førerfeltet, når det kommer til at udnytte en helt ny teknik, som kan ændre den måde, man arbejder med design af avancerede materialer. Og også i det lokale miljø er du gået forrest. Du har udviklet forskningsbaseret undervisningsmateriale, og er i det hele taget en meget engageret formidler, som gerne deler din faglige passion med de nye studerende. Du planlægger et ophold ved Advanced Photon Source i Chicago, og hvor du vil fortsætte pionerarbejde med 3D-PDF-data. Og det glæder mig, at jeg i dag på Aarhus Universitets vegne kan bidrage ved at give dig dronningens rejselegat. Kære Morten, som medicinstuderende har du især i laboratoriet markeret dig som et talent helt ud over det sædvanlige. Allerede på din bacheloruddannelse har du demonstreret tekniske evner og teoretisk indsigt, som ligger på niveau med en PhD-studerende. Du har udvist en særlig interesse for infektionsmedicin og har bidraget til et forskningsprojekt om virusinfektioner. Men foruden forskningsbidraget, så har du også engageret dig i uddannelsesmiljøet med særlig blik for det internationale, hvor du er indgået i en global organisation for medicinstuderende. Herigennem har du blandt andet arrangeret kurser i tropemedicin for studerende, der skal arbejde på landsbyhospitaler i Afrika og Asien. Det er mig en glæde, at jeg kan overrække dig dronningens rejselegat. Og til sidst, kære Line. På Institut for Statskundskab siger de, at du har fået topkarakter i alle kandidatfag, og du bliver beskrevet som en af instituttets allerdygtigste studerende. For uden dine eksamensresultater, så har du også været instruktor og fået rigtig gode kursusevalueringer. Din særlige interesse for kvantitativ metode har foreløbig ført dig igennem et vellykket praktikophold hos Epinion. Og så næste skridt. Det bliver Humboldt Universitet i Berlin, hvor du blandt andet skal følge et fag i avanceret kvantitativ analyse. Og det skulle ske på Institut for Socialwissenschaften, et institut, der har fostret nogle af verdens bedste sociologer. Opholdet i Berlin skal give dig gode forudsætninger for at færdiggøre specialet. Og det er en glæde at kunne bidrage ved at overrække dig dronningens rejselegat. Og skal vi ikke give alle fire studerende en stor klapsalve?